Hej og velkommen til denne video om kundeklub i NP Retail. Mit navn er Mark Petersen, og jeg er ansvarlig for vores udviklingsafdeling her hos Navipartner. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har hentet en demo fra vores hjemmeside npretail.dk, og så ender jeg op i den her side her. Det scenarie, jeg gerne vil prøve at vise jer, det er et scenarie, hvor forestiller jeg, en kunde kommer ind i en butik. Et scenarie, vi sikkert alle sammen har prøvet mange gange, hvor ekspedienten spørger, har du lyst til at være en del af vores fordelsprogram? Det svarer man så ja til, og ekspedienten taster navn og adresse osv. ind på kasseløsningen. Det er det flow, jeg gerne vil prøve at vise, hvordan vi ser det løst, eller som et eksempel på, hvordan det kunne løses. Godt. Lad os starte i kassen her. Hvis nogen af jer efterfølgende har lyst til at prøve det, så ligger alt offentligt tilgængeligt, og I kan bare downloade en demo og teste det hele. Jeg laver ikke noget mystisk her, som ikke kan testes ud af vores demo. Sådan der. Jeg logger ind med 1 og OK og møder kassebilledet her. Vores medlemsmodul i demoen ligger her under Membership Management. Og det scenarie, jeg gerne vil vise jer her, det er et scenarie, hvor vi har 3 niveauer af medlemskaber, eller niveauer af fordelsprogram. Alle medlemmer starter som bronzemedlem. Så viser de noget commitment og nogle handler. De gør nogle aktiviteter, de køber nogle varer, og så bliver man opgraderet til sølvmedlem, ligesom vi kender fra flyselskaberne. Efterfølgende køber man endnu flere varer osv., og så bliver man guldmedlem. For hvert niveau sker der et eller andet, hvor man får nogle yderligere fordele. Fuldstændig ligesom vi kender fra flyselskaberne, at nu kan vi få adgang til lounge, nu kan vi få sådan så videre. Det her det er det tilsvarende scenarie, bare i en butik. Godt. Lad os starte med at oprette Mark Petersen her som bronzemedlem. Vi folder lige for fanerne ud her, og vi taster hans navn ind. Sådan der. Så taster vi hans telefonnummer. Det er det scenarie, jeg gerne vil vise jer. Så skal vi bruge hans telefonnummer. Vi taster også hans e-mail, så vi kan sende ham en velkomst-e-mail også. Sådan der. Så kan I se her yderst til højre her, der er der et felt, der hedder GDPR. Approved. Approval. Den er ikke godkendt endnu. Det, der vil ske nu, det er, at der vil blive sendt en e-mail, og så skal man logge ind. Og derfra vil man så skulle godkende GDPR'en, så man er sikker på, at kunden har forstået præcis betingelserne osv. osv. Godt. Så det er sådan set det. Nu er han oprettet som kunde. Og det her medlemskab kunne selvfølgelig også koste penge, hvis man ville det. Hvis det var til et museum eller til en attraktion osv. Men i det her tilfælde koster medlemskabet ikke noget. Skal vi se sådan her. Nu er vi over på kundens telefon. Nu skal I forestille jer, at det her det er kunden, der står i butikken. Og han har nu fået en sms fra systemet. Han trykker på den her. Sådan her. Og den finder ud af i det her tilfælde, at jeg er på en iPhone. Det er fuldstændig tilsvarende scenarie, hvis det er på en Android. Den her side kan selvfølgelig customiseres, så der står præcis, hvilke fordele man får i at være medlem af den her klub. Ens eget logo osv. osv. Det jeg så gør nu, det er, at jeg trykker der, og så adder jeg den til min wallet på telefonen. Der kan I se, det er Mark Petersen, han er bronzemedlem, og den starter fra i dag. Jeg tilføjer til walleten. Forestil jer nu, at kunden kommer ind i butikken. Han kommer ind og siger, at jeg er medlem af jeres fordelsklub, og så scanner ekspedienten QR-koden fra walleten. Så der kan vi se, der kommer han op her, Mark Petersen, og så videre, så videre.
og han har ikke fået nogen point eller noget endnu. Godt. Han køber et ur. Her. Vare. 70.006. Det her varenummer skal vi lige huske, fordi det kommer vi til at bruge lidt senere i eksemplet. Varen koster 15,98, og vi har assignet medlemskabet til transaktionen. Vi går til betaling og tager imod betalingen fra kunden. Sådan der. Så kan I se, nu bliver kundens kort på hans telefon automatisk opdateret. Så nu er han ikke længere bronzemedlem. I kan se simpelthen, kortet har skiftet farve i det øjeblik, jeg handlede transaktionen. Der kommer en lille streg rundt om, at pointene er blevet opdateret, så nu kan han se sine point. 15,98. I det her tilfælde får man 1 point for hver krone, man har handlet, og han er blevet opdateret til sønmedlem. Så han vil løbende kunne følge sine point, og hvor mange point han har til gode på sin telefon. Godt. Samtidig med, at han fik en sms, hvor han puttede sin medlemskab ind på sin wallet, så han kan følge løbende pointene, så fik han også en velkomst-e-mail. Han har fået en mail fra Business Central. Det her det er en mail, der er blevet sendt fra Business Central. Den er så blevet sendt op til Mailchimp, så vi har en lækker formatering, en flot formatering, hvor vi blandt andet kan putte en video ind i, hvor man byder velkommen til klubben. Man kan fortælle lidt om de her point. I det her tilfælde kan I se, at i det øjeblik, man når 1500 point, jamen så bliver man sølvmedlem. Når man 2500 point, så bliver man guldmedlem, og det kunne man putte en lille video ind. Nå, det der skal ske nu, det er, at via den her e-mail, så skal man trykke hernede, Visit Your Account. Det vil sige, at den her e-mail er personlig til den person, der har signet op. Og det han gør nu, det er, at han bliver directed direkte til vores hjemmeside, hvor han bliver bedt om at taste et password, fordi det har vi selvfølgelig ikke bedt ham om ved kassen. Så jeg taster et password. Sådan der. Så kunne jeg udfylde lidt ekstra information, som de ikke har udfyldt ved kassen. Det kunne være navn og adresse. Det kunne være, hvilke interesser jeg har, hvilken klub jeg er medlem af, eller osv. osv. Så kom den op her, og så siger vi, hov, du har faktisk ikke godkendt GDPR endnu. Så vi skal lige være sikre på, at du faktisk har godkendt vores GDPR-regler. Det samme med, at vi opbevarer dine medlemsdata osv. Det kunne godt være 2 forskellige ting. Så begge dele godkender vi nu ved, at vi har logget ind med vores e-mail osv., og vi godkender det der. Godt. Vi ender i sådan et My Account-system her på hjemmesiden. Der kan man se lidt om navn og adresse. Vi kan se, at han er blevet sølvmedlem. Han har fået 1500 point. Vi kan gå ind og se pointene også på en liste der. Og vi kan faktisk gå herned og sige My Shop Receipts. Det vil sige, det bonger, som er lavet hen over kassen. Der kan I se, jamen den bong, jeg lavede for lidt siden på de 15,98 i den her butik, jamen den ligger her. Hvis man så har lyst til eller hvis man har brug for at kunne genudskrive den bong, for eksempel forsikring eller så videre, jamen så kan man faktisk trykke her, så kalder den Business Central, og så kommer den rigtige Business Central rapport op, der viser det her ur, man købte. Godt. Lad os nu forestille os, at ham her, Mark Petersen, han surfer lidt rundt, han har logget ind. Han kigger lidt på den her bluse her, og tænker, at det kunne da godt måske være noget. Og tjekker den, men det er måske så alligevel ikke noget. Så nu går han til ure, og han søger den her. Han skulle have et mere i de her uger. Sådan der. Fordi det synes han simpelthen var så godt. Han tilføjer det til kurven, ligesom vi kender fra en almindelig hjemmeside. Vi går op i kurven. Vi tjekker ud. Godt. Heroppe i hjørnet, der er der nogle kreditkort, man kan bruge til at teste med. Så vi kopierer
kreditkortet, trykker credit card, skriver her, sådan der, og I kan se, at hans navn og adresse osv. er udfyldt. Jeg vælger fragtmetoden, og jeg placer en ordre. Det der så sker nu, det er, at den her ordre bliver skubbet ind i Business Central fra hjemmesiden på den her måde. Godt. Lad os så hoppe tilbage til vores checkout-side. Så det jeg har vist her, det var posen, hvor jeg oprettede medlemmet, hvor jeg lavede det første salg, og så via e-mailen, så hoppede jeg faktisk over i webshoppen og lavede en handel der. Det der så er sket nu, det er, at ordren er skubbet ind til Business Centrals backend. Den ordre, jeg lagde på hjemmesiden. Så der kan I se, der kom den daily orders, det vil sige, det er den her ordre fra i dag. Så det vi gør nu, det er, at vi finder hans ur. Vi pakker det, vi sender det afsted til ham. Så lad os forestille os det, at vi poster og sender den ordre. Så er vi over på mandens telefon igen. Det vil sige, at nu har han handlet i butikken, og han har handlet på nettet med den samme konto. Så det, der skete her, det er, at hans medlemskab er faktisk blevet opdateret. Nu er han guldmedlem. Han har fået 3.196 point, og hans kort er blevet til en gullig farve. Og så han vil hele tiden løbende kunne følge sine point. Hvis han så kommer ind i butikken og taster eller viser sit medlemskort, og vi scanner det, og nu kan vi se, jamen han har 3.000 point. GDPR, den er accepteret på den måde her. Det vi også kan se fra det her sted her, det er, at vi kan se, jamen hvad har han egentlig købt? Jamen han har købt 2 ordrer, en over kassen og en ordre fra hjemmesiden. Så det er hans samlede engagement, kan man sige, hos os. Vi kan også se, hvilke varer han har købt. I det her tilfælde 2 af de samme varer, men fra 2 forskellige veje. Det vi også kan se her, det er, at vi kan gå op her, og så kan vi sige Browser History. Så kontakter vi hjemmesiden, og så kan vi faktisk se, jamen, hvilke varer har han surfet og set på hjemmesiden, som egentlig ikke er blevet til en handel. Det vil sige, at vi kan gå op og finde ud af, jamen, hvad for nogle varer har han været interesseret i, men uden at han har puttet dem i indkøbskurven. Og så kunne vi måske prøve at adressere det ved kassen. Godt. Vi vælger at få medlemskabet ind her, og så køber vi det her et mere ur. Og det der sker nu, det er, at det her ur, der kostede 15,98, det får han nu 20% på. Og hvorfor gør han så det? Jo, det gør han, fordi at han er blevet guldmedlem. Og vi har et system inde bagved, der siger, at når man opnår guldmedlemskab, hvor man har købt for mere end x kroner, så får man 20% på nogle specifikke varer. Det her ekstra, det kommer ved kassen, når man har scannet sit medlemskab. Og lad os så prøve at se, hvis vi går tilbage til hjemmesiden, slår den her vare op igen. Fuldstændig den samme vare, og der kan I se, der får han også den pris. Det vil sige, den første handel, han lavede på hjemmesiden, der var det 15,98, og i det øjeblik, han købte for det, der gjorde, at han blev guldmedlem, jamen så får han 20% på de specifikke varer. Det vi også kan se, når vi så går ind i account og my account, så har han også mulighed nu for at se
de transaktioner, der var lavet over webben, og I kan se, at hans point er også blevet opdateret der. Så det var en gennemgang, hvor man startede i kassen. Man fik en wallet-information. Man fik også en e-mail. Man blev directed op til hjemmesiden, hvor man kunne taste nogle yderligere informationer. Og alle transaktioner, alle handler samles et sted, og han får pointer. Tag fat i os, hvis I vil høre mere og har yderligere spørgsmål. Tak for nu.